Tro, håb og kærlighed på Aarhus Teater er et nedslag på et helt bestemt årstal, nemlig 1963, og baseret på Bjarne Reuters bog, Når snærlen blomstrer, der i sin tid blev til en film af Billy August, og som fulgte efter bogen Zappa. 1963 var et dramatisk år. Det startede med Cuba-krisen, havde den første sovjetiske kvinde i rummet, det store togrøveri i England, Martin Luthers I Have a Dream tale og endte med mordet på Kennedy i Dallas. Men Reuter fortæller historien om det nære liv i Brønshøj ved København med forældre, der undrer sig over de nye tider, det svære forhold til pigerne og venskabet mellem to forskellige typer drenge, men også om svigt, jalousi og om tiden før aborten blev en rettighed og redde unge piger fra farlige, illegale aborter. Det var min egen tid, jeg var selv 16, og det var min bydel, Husum Brønshøj, med Måne over Bella Bio, som var en anden bog af Bjarne Reuter. Men det var også det musikalske gennembrud den 22. marts 1963, hvor The Beatles udgiver deres første studiealbum, Please, Please Me, og sætter en lavine af ny ungdomsmusik i gang i Europa, hvor vi måtte lytte til Radio Luxembourg, hvis vi ville lytte med. Og i 64 fik vi den eneste koncert med Beatles i København, i KB-hallen, og så blev det ikke større på den konto. Blue Moon er i virkeligheden en gammel ombygget fabrikshal mellem kraner og fragtskibe, frisætter pigtrådsmusikken de unge drømme. Stemningen er tæt og heftig på kogepunktet, og på tror jeg vist i stedet konferentielt og venner. Vi har fået den nærme første og hører deres indtil videre eneste nummer. Tag godt imod gutterne! Hvordan oplever du stykket Tro, håb og kærlighed? Vi står i 2024, og vi er tilbage i 1963. Hvordan oplever du det? Altså for mig handler forestillingen rigtig meget om venskab. Og den handler om at være ung i en helt anden tid, end den vi har i dag. En tid, hvor man måske var mere fri som ung. Men også en tid, hvor forældrene måske ikke var så meget indover, hvad man lavede. Sådan husker jeg desværre ikke tiden. Jeg husker det næsten modsat. Er det rigtigt? Ja. Nå. For mig, ja, og når, sådan de historier, jeg hører, er det, at man mere måtte bare cykle afsted som ung. Og man, de har de her bandøver, de bare cykler afsted til. Så på den måde oplever jeg det som en mere en større frihed, hvor forældrene ikke kontrollerer så meget, som vi gør. Så det er på den måde. Bjørn og Erik har kendt hinanden altid. Erik, han bor lige over på Præstekærvej. Og en gang, så havde de lavet et sindrigt morsesystem fra vindue til vindue. Når Bjørn gik op på loftet, så kunne han lige akkurat se Eriks lys. Ja, men det blev jo aldrig rigtigt til noget, for vi ville hellere være sammen, end at sidde og morse og være 10 minutter om at stave til Pick & Shows. Hallo! Hvad laver du? Jeg skal gøre rent. Jeg skal også sætte køkkenet af. Er du alene hjemme? Nej. Hvordan har din mor det? Er hun ved at blive rask? Hun er jo ikke syg på den måde. Jamen, übergeneral von Fettenmaulen. Jeg har noget, du skal høre. Okay, 5 minutter. Vi går ind på mit værelse. Jeg siger dig, jeg fik fanget guld på skolebåndet i går. Fra med gode, gamle, grundige. Ah, ja, jeg fik optaget det på radioen. Jeg er godt nok lidt henover ved Tønsø Center. Men jeg siger dig, Putte, det her, det er noget, du ikke har hørt før. Det er noget andet end brændt en brev i Bjørn Tisman. Du er ikke morsom. Ah.
er fra England. Fra Liverpool, hvis nok. Jeg synes, det lyder popper til. Jeg synes, det lyder ødergodt. Prøv lige at høre den der stortrumme. Og den der bas. De er kun fire. Prøv at se her. Vanvidsmusikant. Prøv lige at se dem. Hvordan er det, de ser ud? De er længere hård end dig. The Beatles haver England. De tjener millioner og får teenagere til at gå amok. Dette slår alt. Fire unge mænd med forhudsfrisyrer spiller pigtrådsmusik som aldrig før, og deres plader rives væk. Pigerne viner af begejstring og besvimer med koncerterne. Hyler vandet over alt. Den engelske dronningemoder og jarlene snøvden kalder den nogle valgkæmpe fyre. Og så skriver de engelske blade, det er den værste støj siden blitzen over London. Så det er meget nostalgi, det her, den her forestilling? Ja, på nogle punkter, men det er jo, hvad kan man sige, en almen ting omkring venskab og hvad man er for hinanden. Så på den måde er det jo ikke kun det. Men der er selvfølgelig en masse nostalgi omkring musikken, der er med i den. En anden retorik, men man kan sige, konflikterne har jo været de samme omkring. Overhovedet ikke. Og hvem er det egentlig, han har med? Han tager hende med herover. Han ødelægger fandme min fest. Ved du, hvad han er? Han er sådan en, man læner sig op af, som bliver rigtig farlig her, de blomster. Hvor er det smukt sagt. Det er overhovedet ikke smukt. Purt det skide tavle. Det er ukrudt, hun har været fjernet for længst. Husk, hvad vi aftaler over på skolen. Skolen? Ingen fremmed. Det er kun klassen. Jo, men Anna er ikke fremme. Du er skide travlig, Anna. Og ved du hvad, Bjørn, jeg synes ærligt talt ikke, du kan være bekendt. Jeg havde jo regnet med, at vi skulle være sammen, ikke?